Ja, så er det lige ved at være lukketid. De andre nye publikum står allerede derude og hænger. Så vi skal, jeg skal lige have hjælp til det sidste nummer også, fordi... Jeg gør lige ud mikrofonen, I kan godt høre mig. Allerførst vil jeg sige, hvis der er nogen, der synes, at min stemme den har været meget, meget lækker i dag. Er der nogen, der synes det? Ja, ja! Så skyldes det faktisk Rasmus, vores dejlige lydmand. Skal vi ikke lige give Rasmus en stor hånd? Han sidder lige i mørket. Jeg er så heldig, at jeg har fået lov at synge duet med de her tre vidunderlige sangerinder.